Wake up, can we? Start about. He left this morning with the galleon, as faith will discover a good use for this old cove ourselves. Aye, we'll make something of it in time. We could keep a fleet here if we like. With a bit of fixing up, it'd be a decent place to call home. Might even convince my wife to come one day. You're married, are you? In God's eyes, I am. She left me some time ago. Even so, keep that fact hid away. Most of these pirates don't respect a man with higher commitments than rum and plunder. Upon mine honor, let me know if you find anything. Hello, goddag, goddag og velkommen tilbage til Assassin's Creed 4 Black Flag. Og vi kom fra sidste episode af stjæle noget data fra vores kollegaer. Og kom tilbage til... vi stjæle også et skib, hvis du husker rigtigt. Ja, det gjorde vi. Vi stjæle også et skib. Det er noget vildt, noget vi har gjort sidste episode. Så ja, vi stjæle noget data fra vores kollegaer, stjæle et skib, så... Ja. Så nu er vi på den her ø. Og jeg sagde også sidste gang, vi kom til at stjæle ham deres hus der, og det er faktisk den her mission, vi er i gang med i den her episode. Eller i hvert fald det, vi kommer til i den her episode. Det kan jeg huske. Det kan jeg huske spillet i det mindste. Åh, jeg vil have den deroppe. Nu kan jeg tage den jo. Perfekto. Nej, op. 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 Op, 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 op. Op, op, op. Sådan der. Booyah. Okay, bombe! Den her vej. Og sådan... Over her, sådan. Okay, og... Så er vi her. Hvor en her er. Sten. Odd-looking things, aren't they? Nej, det er en sten. Old and weathered. Nej, sten. Is this what they call Mayan? Or is it Aztec? Are you good with riddles, Edward? Puzzles and ponderings and the like. No worse than the next man, why? I think you've a natural gift for it. The way you think and work. The way you understand the world. Well, I don't know about that. You're talking in riddles now and I don't understand a word. Clamber on top of this thing here, will you? Help me solve something. Okay. All your senses. Look past shadow and sound. Okay, helt herop. Okay. Ah, okay. Lad mig se. Det er nok sådan der. Ja. It's like using every sense at once. Ja, det var lige det. Okay. Så skal vi bare undersøge det her lille område. Grav. You are a gifted man, Edward. Has a strange look. Is it worth something? Nothing you can spend. But if you find all of them, it'll lead to something grand. How many? A few dozen, I think. This way. I've something else to show you. Huh. Yeah? I found something else just here. Okay. To this secret much faster. Oh, der er en skattekiste. Den der. Okay. Open. Oh yeah. Nå. Så, hvor skal vi så hen? This has the makings of a mystery. It's good, isn't it? Only wait till you see what lies at the end. Okay. Det lyder da spændende. Here we are. What do you think? Skattekiste! Aye, and look here. A solid staircase leading God knows where. Jeg vil have skattekiste. Åh, jeg kan ikke åbne den der. Ew! From what I knew of Decasse, I wouldn't be surprised to find eclectic instruments of torture and villainy. An iron maiden or a collection of thumbscrews.
Or a pair of anguish. Not a nice way to kick off. Yeah. Buy some damn fine gear. Try the key you took from Ducasse. That's one. Only four left. Aye. It might be that these four Templars have them. See the names here? They've been sent to kill these four targets. Hang me, that's the map I sold to Governor Torres in Havana. He said it marked the location of assassin encampments. You think maybe you owe them a bit of warning, then? If you have any kind of heart beating in that chest. Suppose I could. If it leads me to the four other keys. Yeah. Bad excuse is better than none at all. Ja. Der kunne man godt se, at James the Kid var en smule irriteret på vores fine figurer. Okay. Så det er der, hvor de forskellige legemorder er henne. Godt, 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 godt. Og en skattekiste! Open! Sådan der, okay. Money in the house. Da-da-da-da-da-da. Nå, okay, vi skal... Lad mig se, der er en dør herhenne. Yes, sir. Godt. Så skal vi bare hen til vores skib, tror jeg. Og snakke med James Kid. James Kid. Okay, ikke James, der Kid. Bare James Kid. Okay. Okay, okay. Da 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 da. Så skal vi til højre her. Ja, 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 det var der nok ikke nogen, der gætte. Ja, jeg tror, det var rimelig åbenlyst, det her. Bare sådan lidt. En smule. En bitte smule. Leaving already? I think this cove suits you best, Edward. Better than that costume does. Oh, come on now. We're pirates, Kid. We take as we please and become who we like. Self-made man. But that look ain't you. It's not who you are. Who am I, then? Hard to tell some days. All I know is you like dangerous prizes. Like the observatory. I think you know more about that than you let on in Nassau. You noticed that, did you? Meet me at 20 degrees, 3 minutes latitude, just off the coast of Yucatan. I'll have something to show you there in a few weeks' time. Okay. Så har vi vores næste mål. Abuja. Okay. Aha, ja. Okay. Ombord på vores skib. Ej. Flytter de! Øj! Okay. Ej! Sådan. Okay, sejl ud på havet. Så skal vi simpelthen bare i gang med nogle missioner. Så simpelthen altså. Du. Sådan. We found a trove of nautical maps and ledgers and the like, scattered about the village. You'll find them sorted in the captain's quarters of the jackdaw. Ja, quality stuff. Nautical maps and ledgers might come in useful. We decide to build up a fleet of our own. Exactly my thinking, captain. Have a look for yourself. Ah, ew, vi skal kigge. Ew. Nå. Gå ind. Og så ser vi, hvad der er i gang hernede. Okay. Så har vi set det. Det var flot. Så, ja. ja, man kan kun se det, når man er på Xbox Live. Så man skal være på nettet for at se på de kort der.
Og det er jeg selvfølgelig ikke på den her profil her, som jeg bruger her. Det er min optag-profil, og den har så ikke sådan explosive, så... Ja! Det kan det smage lige meget, så. Så, anyway. Du-du-du-du. Men jeg har nemlig flere profiler, altså den ene, den her, den bruger jeg til at optage filmet til dem, der ikke ved det. Ja, ja, kammerat, jeg bliver snakke her. Whatever. I should go see him soon. So long as we take some prizes along the way, I'm sure the crew will understand. I'll set a course for Tulum. Okay. Nå, hvor kom jeg fra? Nå ja, jeg fortalte omkring, hvorfor jeg havde to eller flere profiler. Ved. Hvorfor jeg havde flere Expressive-profiler. Grunden til det er, at jeg har nemlig den her optag-profil her, som vi ser her. Som er den, jeg primært bruger til at optage gameplays med i forskellige singleplayer-spil. Jeg bruger selvfølgelig min egen profil, når jeg endelig optager online, men det er så også det eneste tidspunkt, jeg optager derfra. Det er fordi, at nogle gange så tager gameplays jo længere tid, når man prøver op på YouTube, fordi at, ja, jeg skal jo ligesom ikke spille foran her i, fordi ellers så er det svært for jer at følge med. Så jeg har min egen profil til spil, sådan at jeg selv kan gennemføre spillene for mig selv, og så optage til jer, og så I kan se det. Så ja, det er stort set det hele. Så det var en dårlig forklaring for i dag. Ja. Nej, skal vi lige redde ham her? Eller hende, eller hvem der nu er ombord? Okay, vi... Hvor fint gik det? Okay. Hvad skete der der? Dyk, dyk. Pew! Åh, det var grineren. Na-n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 a
Er den død? Den er ikke død! Den er ikke død! Den er ikke død! Vi skal nok lige passe på den der. Den ser lidt smadret ud, men jeg tror sgu stadigvæk ikke, vi kan slå den op. Au. Det der var med vilje. Hold op, hun har et enormt stort sigte. Hold da helt op. Hey, skal vi lige her på øen her, og så se, hvilke skatter der er? Vi skal nok lige passe på det store skib der. Så, vi dropper det der ø der. Den er lidt for tæt på det der store, enorme, fiendens kæmpe skib derhenne. Hun vil nemlig destruere os, hvis hun først bliver gal på os, så... Ja, lad os da være med at gøre hende gal. Så må vi bare plyndre nogle skibe på vejen. Hvorfor er der de der massive kæmpe skibe omkring? Okay, ja, okay, vi dykkede da ikke helt den her gang. Så. Ja. Nu tror jeg snart, vi er hen ved Ford. Oh yeah. Nå. Hvad så, lille ven? Det var i hvert fald alt for lavt. Det er måske ikke det bedste valg. Drej. Kom så. Drej. For fanden.
Han er ikke så god til at manøvre den her lille vand her. Okay, så bruger den artilleri nu. Det kan vi sagtens håndtere endnu. Godt. Okay. Åh, vi bliver ramt lidt. Åh, selvfølgelig. Der. Det er mere irriterende, når der er flere irriterende skibe efter os. Det er mere irriterende. Ej, ja, okay. Ja, ja, det giver mening. Bare lad os bare, om det giver mening. Åh. Oh. Sådan der. Drej. Sådan der. Okay, det der kan jeg ikke lide. Det her kan jeg slet ikke lide. Okay, den er næsten nede. Sådan. Nej. Drej dit interne skib lige nu. Det ser du ikke, kammerat. Det er hyggeligt, hva'? Det er overhovedet ikke godt. Kan så. Perfekt. Åh, ja, det her, det kan redde os. Sådan. Der. Sådan. Wow. Au. Hold op med at slå mig. Du gider ikke. Jeg sagde, nu gider jeg ikke mere. Au. Helt ærligt. Ham kunne jeg da ikke nå. ja, jeg giver lige undskyldninger her, så. Bare ignorer det, okay? Hvem der vil jeg smadre først? Nu skal jeg lave hævn på dem, jo. Ja. Sådan der. Skyd. Sådan der. Godt. Okay. Skal vi bare lige ramme dem her. Forsigtig. Sådan her, hvis vi bare bliver ved med det her lidt endnu. Selvfølgelig så har de også... Nej, bare, det er bare brand. Bare glem det. Det er my bad. Sådan der. Oh yeah. Au. Okay. Så langt, så godt. Okay. Vi kan slå dem.
Vi kan slå dem. Sådan der. Lidt mere. Kom så, du kan gøre det. Sådan der. Okay. Det var to. Sådan der. Det var tæt på det der. Kom så, vend. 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 Åh, det er ikke godt. Jeg vil bare væk herfra. Væk herfra. Væk herfra. Ah. Sådan. Hold da op. Det er det ikke sjovt mere. Okay. Så plyngrer vi lige det her skib her, så kan vi reparere vores fine skib. Okay. What's up? Hey, det var ikke sødt at skubbe mig på den måde der. Sådan der. Næste. Sådan! Buja! Det gik den meget godt. Okay. Jeg brænder vores skib, helt sikkert. Ja. Så skal vi bare have overtaget fortet. Det her... Her, den spiller i hvert fald ikke en chance for at dræbe os. Skal vi lige tage den næste, mens vi er på vejen? Åh, ja. Nå, men jeg vil også afslutte for den her gang, så jeg håber, I kunne lide den her episode af Assassin's Creed 4 Black Flag. Hvis I kun tror på ledknapper, så kan I 5-5-2 bare mere knapper. Det var bare det, så I synes, at jeg gør det sammen. Og farvel.